ser det fedt ud, mand. Vi er på sæt i Helsingør, inde i en kæmpe, kæmpe hal. Den 14. Og der er en kæmpe skærm der, som vi skal danse foran nu. Og Ray, Sebastian og Thomas er klar til at give den total gas. Og det samme er jeg, selvfølgelig. Hey, hvordan går det? Hvordan går det? Ja, den der, den er. Og jeg har den næsten, jeg er lige ved at have den. Så det kommer nok lige til at tage en 5 minutters tid, og så skal vi fyre den af foran den skærm der. Jesus Christ! Det er bare fordi, vi ikke helt kan se det der. Og det er fedt, når du kommer tæt på dig, Chris, så falder lyset på en ny måde på dig. Det er nice, det der. Hey! Så har vi samlet et helt hold rundt i Europa. Alle mulige folk, der står for alt muligt. I det her en ting er os, der står her fysisk nu. Men alt fra tegninger til illustrationer til VFX-hold og sådan noget er spredt ud over hele Europa. Fra London til Ukraine til Frankrig og Italien. Alle mulige folk, der har lavet alt fra sådan små tegninger af kors, der skal op og sådan noget på skærmen. Så det hele bliver sådan en total digital mos, som sådan forhåbentlig skal prøve sådan at suge Chris ind i sådan, et nyt univers og forhåbentlig en lidt mere rå vibe i forhold til, hvor poleret Chris normalt er. Der er et tidspunkt i sangen, hvor dynamikken skifter helt, og det ligesom åbner op, og det går fra at være sådan meget bundet til at ligesom bare være sådan, og der skal ligesom stå på en lift. Og så ændrer det sig fra at være sådan en blå skærm, hvor der står free fall på kantonesisk, til at være en kæmpe skov eller en kæmpe skyline og sådan noget. Så det bliver fedt. Det bliver fedt. Fra starten, da du hørte sangen, der tænkte du, det skal være det her miljø, ikke? Præcis. Og da jeg så det der, så var jeg bare sådan, selvfølgelig skal det det. Ja. Så der har ikke været så meget forhandling frem og tilbage. Der har også været meget sådan... Så man har lige været ulmet lidt, ikke? Ja, fuldstændig. Og de der moodboards, der har været, det har bare givet ro på, fordi vi har bare vidst, okay, det er den her vej, den skal. Ja. Så er det ligesom bare slam dunk, ikke? Ja, helt klart. Men jeg elsker det her univers, og det er fedt at få lov til at prøve noget, som man anderledes. Og som er lidt fresh på en eller anden måde. Det kommer til at blive super fedt. Ja. Something new. Det kan helt klart noget der. Jeg kender Christoffer, som er lidt mere poleret end det, som vi har lavet i dag. Vi vil gerne prøve at tage ham lidt væk fra det, som han kom fra. Okay. Giv ham bare lige en ekstra pizza. Det er et fedt outfit. Er det med Balenciaga? Ja, det tænker jeg. Det er logo, så det kunne ikke være bedre. Som I kan se, så er der en masse forskellige teksturer i tøjet. Rigtig, rigtig meget nylon og uld og meget, rigtig mange længder og bevægelse i tøjet. Det er en meget vigtig ting i det, der er tænkt til videoen. Den orange satan. Den orange med pelsen og med sort bukser. Ja, det er fedt. Og der er det bare ud at være på. You just gotta trust me, baby, you know, hey, I know. We're standing on the edge of mystery. If you jump, hey, I jump, that's the only way to say. Vi står og venter på, at Christoffer og vores fotograf Jesper har... De laver nogle af de sidste skud i dag, som er stopper, der er ude i en skov sammen med Sus, den kommer der, som er model i dag. Så det er sådan en ekstra skydedag i dag for at lave en sådan lidt mere dedikeret outro. Hvor meget sol har vi tilbage? Vi har nok en halv time eller sådan noget. En halv time. Maks en halv time. Så skal vi bare i gang. Så går vi hen til billederne. Så svedigt det her. Lad os prøve at se videoen fra start til slut nu. Ja. Nu sidder vi i Jonas' lejlighed og klipper i alle de scener, som vi har været ude skyde her over de sidste uger. Lad os starte med at tage de klip fra det, vi optog sidst. Ja. Og klip en ny intro til at starte med.
Klart. Det har bare været overdrevet fedt at se det ligesom blive fuldt til dørs. Ja. Og det har været super udfordrende for mig, fordi jeg har skulle virkelig skulle ud af min comfort zone. Ikke? Det har været egentlig rimelig sådan improviseret, når vi har været på locations. Ikke? Lad os lige prøve det her, og hvad med det her, så det er fedt ud, og lad os lige prøve det igen, og nu kommer solen, eller nu ser himlen fed ud, lad os lige prøve at arbejde med det. Ikke? Ja. Så der har været, det har været fedt, at der har været så fri tøjler til at bare kunne gøre, hvad man har haft lyst til. Og man så kan, vi kan sidde her og blive enige om, sådan, okay, nu bygger vi helt lort af laks i stedet for. Ikke? Jo. Fordi det, nu er det federe. Ikke? Det er bare totalt optur. Altså. Det var meget fedt. Du vil gerne starte på den store? Jeg vil gerne starte på den der. Og så fandt vi ud af, efter vi sad og så materialet, sådan, at det var fedt, men det gav os alle mulige nye idéer til at lave alle mulige andre ting. Så anden dag, vi var ude og skyde, var den nærmest dig, der instruerede hele dagen, fordi vi var så meget synk. Du vidste, hvad det er. Det her, nu skal vi det her. Præcis. Christian havde set det her, og var bare sådan fedt, vi tager en skyddag mere. Og så kom vi derud, og så instruerede han bare fotografen i. Jeg synes, det her manglede. Men det er røv fedt at have så hands-on, specielt når vi kan sidde, og jeg ved, jeg skal sidde med og klippe det også. Ikke? Ja. Det gør bare, at vi er totalt i synk, og vi kan bare, altså sådan, den ligger på målstregen. Ikke? Helt det klart. Har vi ligesom kunne mærke fra starten, nu skal den bare losses op i hjørnet. Ikke? Jo. Det er virkelig, som man glæder sig til at vise det. Ja, fanden. Ja, det bliver røvfedt. But this is where you wanna be, baby. This is where you run away.